Sønderborg Nyt sender i dag direkte her fra Alshon, og det gør vi, fordi at der er en workshop i gang, som handler om energirenovering og i øvrigt en masse ting omkring energi, boligmassen, energisystemer og elsystemer. Og vi sender ned fra, fordi den her workshop, som hedder Act Now, i bund og grund handler om, at nu skal der altså handles. Så derfor er der en lang række, ca. 50 mennesker, som er samlet her til workshoppen i dag, som er hernede for at blive inspireret omkring, hvordan kan vi arbejde videre med den her grønne omstilling? Hvad betyder det egentlig for vores energisystemer, vores elsystemer? Og det, som vi har tænkt os at prøve at finde lidt ud af, det er, hvad betyder det egentlig for vores boligmasse? Fordi, hvordan kommer fremtidens huse egentlig til at se ud? Og det er sådan, at i dag så er husene jo blevet mere og mere intelligente, end de var for ikke så mange år siden. Og Theis, du kommer fra en virksomhed, som hedder AV, og der er du direktør i. Du har jo specialiseret dig i ligesom at finde ud af det her med smart hus, og du holdt et indlæg her på workshoppen omkring, hvordan ser det her smarte hus ud i fremtiden. Sådan helt grundlæggende, altså hvad er egentlig et smart hus? Jamen smart hus er i grunden det, at du kan fjernstyre dit hus. Altså, du skal ikke gå rundt og trykke på stikkontakter rundt omkring, men du kan gøre det ved din telefon. Selvfølgelig kan du også gøre det via dine stikkontakter, men du har bygget et lag ovenpå, så gør det, den gør det nemt at betjene. Så det handler meget omkring komfort, det handler meget omkring indeklima, livsstil, sikkerhed. Du kommer ind på rigtig, rigtig mange ting. Hvad kunne for eksempel være noget, som måske siger, ville overraske nogen omkring, hvad et smart hus kunne være? Du taler lidt omkring robotter for eksempel. Jamen, robotter er jo en ting. Men altså på energisiden er det sådan så, at du kan faktisk opnå omkring 30% besparelse på din energiforbrug i forhold til et traditionelt måde at regulere varme på. Robotterne kommer jo ind nu her i fremtiden og kan hjælpe os med at gøre de komplekse ting nemt at gå til. Og netop energien, som jo også er rammen omkring den her Act Now Workshop, som vi er samlet til i dag her i Alshon. Energidelen er vel også, kan man sige, hvis den skal udnyttes optimalt, hvis den skal styres rigtigt, hvis den skal forbruges rigtigt og i det hele taget arbejde med energien, så er man også nødt til at gøre det intelligent. Ja, præcis. Altså, den intelligente kan gøre det, at du bryder det komplekse ned, kan man sige. Ikke? Altså, det der med at gå ind og handle og købe energi, hvordan gør man det mest optimalt? Der har vi så brug for en computer, noget intelligens, som kan hjælpe os med at gøre det. Når du kigger ud over landskabet, hvor mange sætter sig ned og siger, nu skal jeg bygge et nyt hus, nu vil jeg lave et totalt tip-top moderne smart hus. Hvor meget er udviklingen gang i? Jamen altså her, der har været energikrise, men der bliver flere og flere, som er interesseret i det her. Men på det her tidspunkt her, er det jo ikke noget med massemarkedssystemet. Så det bliver mere og mere populært. Så det er lidt træt, kan man sige. Men man siger jo også, der er i reelt set to indgange til det her. Den ene er, hvis man gerne vil renovere sit hus, og den anden, hvis man gerne vil bygge et nyt hus. Ikke? Altså, når man så tænker renovering, og det ved jeg også, det er noget, du rådgiver i. Rådgiver du så også omkring det her med at sige, prøv at tænke intelligente huse ind i din renovering? Ja, præcis. Men for os er det samme proces. Når vi snakker om renoveringer, vil vi jo meget gerne også ind i væggene. Fordi det er den mest sikre måde at gøre det på, og få lagt så meget skal man sige, ind i væggene som overhovedet muligt. Så det bliver kablede systemer. Så du giver sådan en forsigtig bud på fremtiden og siger, jamen altså, hvornår ser vi, at det der med at lave smart huse, det er jo ligesom, når vi bygger i dag. Hvor mange år skal vi frem? Der er vi nok 10-20 år fremtiden. Det vil jeg sgu, det vil jeg tro. Godt. Tak for det, Theis Passer, direktør AVI, rådgiver omkring smarte huse. Og Henning Brock, du skal jo på et tidspunkt ud og sælge alle de her huse, hvor man går ud fra. Du kommer fra Home her i Sønderborg. Ja. Og grundlæggende, så har du siddet her på konferencen i dag og lyttet med. Hvad har du fået med indtil videre? Jamen, så jeg har fået med, at Sønderborg stadig prøver på at være i fokus omkring det der med klima. Og vi har jo været i gang med Project Zero og Zero Bolig i lang tid. Og så gælder det om, blandt andet for mig i hvert fald, at have fokus på det igen. Fordi som ejendomsmaler, så er det sådan mange gange andre parametre, der spiller ind end lige energi. Man kan sige, nu har vi hørt rigtig meget omkring, selvfølgelig, nu har vi lige snakket smart huse her, vi har også hørt om energisystemer, vi har hørt om, nu skal vi alle sammen have elbiler, og vi skal skifte, hvad hedder det, fjernvarmen ud med elvarme, og vi bruger mere el. Når du sådan kigger på husene i dag, og du arbejder jo her i Sønderborg-området og sælger huse via Home her, altså ser du ligesom, at man kan sige, boligmassen egentlig også er intelligent og energioptimeret, eller hvordan står det egentlig til derude? Jeg synes faktisk, det står rigtig godt til. Altså, hvis vi bare kigger på alle de steder, hvor fjernvarmen er kommet ind. Før der var fjernvarmen et fyord, fordi man følte sig pakket ind i et system, og man synes, det var dyrt. Nu er vores fjernvarme i vores kommune blevet meget grøn,
Og pludselig så har hele fjernvarmen fået en grøn vinkel på. Og det kan jeg da mærke på mange. De steder, hvor de er gået fra naturgasområdet til fjernvarmeområdet, de kan se en besparelse, plus den lethed, der ligger i det. Det skal bare fungere. Det skal være egentlig billigt. Og så skal det være grønt. Så jo, jeg ser det i hvert fald omkring varmen, ser jeg det meget. Ja. Og nu har du som regel jo været som ejendomsmægler jo, sælgerens mand jo, og du taler jo også med husejere, som overvejer at sælge deres hus. Og de spørger måske til at sige, jamen jeg har måske lidt penge her, jeg gerne vil proppe i huset, inden jeg sætter på markedet. Hvor meget rådgiver du dem så i, ligesom at sige, prøv lige at tænke det intelligente, eller prøv lige at tænke på noget energirenovering for eksempel? Ja, altså nogle gange så bliver jeg faktisk spurgt, når jeg har nogle ejere, sælger et hus, og det ved, at energimærket nok vil blive rigtig dårligt, fordi at det ikke er særlig godt isoleret. Så prøver jeg selvfølgelig at tage fat i de lavhængende frugter, og så siger jeg, hvad kan vi for få penge få løftet det energimærke op, for det vil have en betydning i forbindelse med salget, og også i forbindelse med den pris, vi kan sætte på huset. Det er ikke altid, at vi ligger ikke i et område, måske lige bortset fra Sønderborg City selv, så ligger vi ikke i et område, hvor man kan sige, at prisen er et sted, hvor man sådan kan få pengene hjem, hvis man lige her nu går ind og investerer 100.000 i nye vinduer. Men isolering på loftet, måske nu hulmusisolering, bare hvad energien angår, det vil være en god idé. Hvis du nu også skal prøve at spå lidt om fremtiden, og du så skal ud og sælge huse om 20 år, hvad du det vil høre, så kommer fremtidens huse sådan for alvor på markedet. Altså vil det være sådan en helt anden måde, kan man sige, nogle helt andre parametre, der lige pludselig spiller ind omkring ejendomshandel, eller er det stadigvæk det der med beliggenhed? Jeg tror ikke, at beliggenhed forsvinder. Heller ikke, hvordan huset indretter, hvor størrelse det her, pris og det hele. Men vi kan se, at den generation, der kommer nu som køber, de er meget bevidste om det. De er meget grønne, og de kigger rigtig, rigtig meget på det her energimærke, hvor man jo i det kan se, hvordan huset, hvor godt det er isoleret, og hvor meget det egentlig forbruger af energi. Så jo, jeg ser det, og jeg ser også den smarte løsning. Ikke lige i dag, men den er helt klar på vej. Godt. Henning Brock, du skal tilbage til, workshoppen. Tak fordi I må forstyrre dig, Henning Brock fra Home her i Sønderborg. Og Sønderborg News sender jo altså her i dag direkte fra Alsion, og det gør vi, fordi der er Act Now Workshop. En workshop, som handler om energirenovering og energibesparelse, handler om, hvad kan man sige, hele vores energisystemer og måden, hvorpå vi kommer til at forbruge vores energi fremover.